Båltændingsudvalget har lavet et nyt tiltag for at spare CO2 og CO4. De har nemlig indført nedtændingsbrænde med højt vandindhold. Vi har været ude og høre, hvad folk ved om det. Vi bruger det i et vist omfang, ved jeg. Vi har hørt noget med, at det er sådan noget med, at det udleder mindre CO2. Jeg har igennem mit studie lært en del om det. Men jeg synes, det er fantastisk, at vi tænker over det. Jamen, jeg synes, det er en meget god idé. Jeg bliver uddannet mig til energiteknolog, så vi sidder også og regner på sådan noget. Det lyder som et spændende initiativ, det jeg kunne læse med det. Hvis bare halvdelen af lejren bruger det nedtændingsbrænde, så kan det udlede 5 ton mindre CO2. Med en lille smule vandindhold i træet, så kan man jo sagtens få ild i det, men man sparer en del på CO2'en. Ej, jeg ved det faktisk ikke. Ej, det må jeg undskylde. Men hvor meget mener så vores spejder, vi kan spare? Det ved jeg ikke. I forhold til den nye brænde, tror jeg, at vi kommer til at spare omkring en 4-5 ton CO2. Hvis der er nogen, der har taget det, så har vi vel sparet noget. Men hvorfor er så mange i tvivl? Det er ret nyt for mig, at man på den måde kan spare noget. Men jeg synes, det er meget spændende at høre om. Jamen, det er vel noget nyt noget, som man er begyndt at køre med. Men jeg synes det er synd, at det ikke bliver brandet noget mere. Det eneste problem er, det findes ikke. Er det rigtigt? Sådan kan det jo gå.